Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Yeah. Som I kan se, så er I inde på en helt anden kanal. En ny kanal, som jeg også kalder det. Som I kan se, så filmer jeg med et GoPro, og I kan se det her, jeg har sådan en app til. Yes, yes. Og jeg ved ikke, om I har set den 80.000 top special, men der forklarer jeg, at jeg er droppet ud af skolen. Hvilket så er frem til, at jeg købte det her GoPro-kamera, og har startet en vlog-kanal op. Det her er det første gang, jeg bruger det her kamera, og det er første gang, jeg bruger kameraet på greenscreen baggrund, så jeg ved ikke helt, hvordan det her fungerer, om det er lort eller fuck nu bare det, det er lige meget. Netop, fordi den her kanal her, den kommer til at foregå lidt som en second channel for mig. De videoer, jeg kommer til at lægge ud, kan godt være ikke redigeret. Jeg plejer normalt ikke at lægge sådan noget ud, så det bliver nok redigeret. Alt det, jeg lægger ud, det kan være alt. Vlogs, behind the scenes, gaming videoer, hvis I vil have det. Altså, det ved jeg fandme heller ikke. Hvis der er noget, I gerne vil se mig gøre og lave, så skriv det ned i kommentaren. Den her kanal her, den er bare for sjov, og den er måske nok lidt mere personlig, vil jeg sige, fordi det er nok lidt mere, det er sådan rimelig meget mig i for at se. Hvis du har lyst til at se nogle behind the scenes eller vlogs eller hvad fanden jeg nu finder på, så smid da gerne en subscribe, jeg skulle til at sige like, what the fuck. Jeg skal selvfølgelig ikke regne med, at det bliver bedre kvalitet, fordi jeg lægger stadig meget mere fokus på min main channel. Hvis I bare kom på den her kanal uden at se min main channel, så vil det være meget mærkeligt, men mit navn det er der, hvis du ikke ved, at det her, det er min second channel. Jeg kommer til at fortælle jer en masse ting, og jeg kommer til at gøre en hel masse. Det skal nok blive eventyrligt, dejligt, smukt og fantastisk. Så ja, det her det var bare lige en hurtig, lille, kedelig, lorte video. Forhåbentlig bliver de andre ikke det. Ha' det godt. Hej.